God aften, Pedersen. Det er jo hyggeligt vejr i aften. Jeg vil til fødselsdag i dag. Jeg slår en mand ihjel. Sejlgarn. Det var i morgen. Jeg stod nede i Café du Adolf. Jeg skulle have med størstebad. Aalborg. Så ligesom jeg står så ofte, er jeg, jeg står og vager oven på en fremmed herres flager. Når I stedet på at bede mig om at gå ned ad vindentrappen, så siger han, når du er færdig med at nye udsigt i dit svejerhul, så tager jeg kun ned af mine litorne. Så kendte jeg lige med den vundt slange. Det var Frederik. Frederik med trænæsen. Han hedder ligesom mig. Jeg hedder også Frederik. Det er mærkeligt nok. Vi er dog født i hver sin ende af landet. Jeg er født på Langeland, og han på St. Thomas. Nå, der vil have en stor idé, der skumle, så siger Frederik, hør Frederik, skal vi ikke gå ud til mandens støjbær på Amager? Hun har fødselsdag i dag. Den er fint, siger jeg. Så tog vi en bil, men vi satte den igen. Da vi kom derud, så siger Frederik, hør Frederik, hun bor op på 5. sal. Den er fint, siger jeg. Så går vi igen. Er du tosset, siger så Frederik. Vi tager en elevator. Det er umuligt. Den står inde i den anden gård. Nå, så blev vi enige om at skubbe hinanden op. Da vi kom op, så sagde man støjbær og lavede sejt blæst, så øjnene rullede i hovedet på hende. Kanariefuglen havde hængt sig af kolon. Rallere til fødselsdag, man støjbær. Hold kæft. Sæt ned. Hør, Frederik, kan du ikke løbe ned og telefonere af dig et par stole? Der var kun den sardindåse. Lad nu vinde, sagde Frederik. Lad os nu få det fødselsdag. Nu kan du løbe ned og hente en pæl og en plads øl. Den er fint, sagde jeg så. Så kurer jeg ned og genænder. Da jeg kom op igen, så sad man støjbær oppe i vindueskarmen og blæste for regekram. Og Frederik sad ude i tagranden og piskede. Vi lænder. Flæske stod og osede. Lad nu vinde, Frederik, sagde jeg. Kom ind og lad os få lidt flæsk. Og man støjbær, så er flyttet partier over på de fine tænder og lad os få lidt vrik. Så kom Frederik igen. Han havde ikke fanget noget. Og man støjbær sat sig til rette i vindueskarmen og spillede en rikkedag. Men ligesom Frederik og mig er midt i den allervildeste jazz, så slager musikdirektøren med den støjbær og begge telefonstængerne lige i vejret og spatter baglæns ud af vinduet. 37 salpotaler med pjæleklang. Jeg stak glødelampen ud af vinduet. Det skulle jeg aldrig have gjort. Hun skønte godt i det. Hun lignede særligt selv, der var blæst op. Så stod vi lidt og kædede os. Så siger Frederik, hør Frederik, lad os ikke flæske inden politiet for os. Det er fint, sagde jeg, og så strømmede vi til. Men så var der var 3 stykker flæsk, og vi var kun 2 her. Så der var ingen lang afstemning. Vi tog ved at bordbenen og snakkede om det. Men det endte i al fredsomlighed, siger jeg. I al fredsomlighed. Frederik blev kørt vores betale. Ja, der er mange ulykker til, siger jeg. Som nu han tog og koger ret på sin søn fra landemærket, ja. Han drukte i en gryde kogende sukker. Dagen før brylluppet. Gud var en blæse. Han faldt fra hinanden ligesom et spil kop, da de fik ham op. Bolsjerne blev sendt til ferie. Nå, ja, han er gået, ja. Ja, jeg skulle også se at komme ind af paladshotellet.